Hej med jer, og hjertelig velkommen til denne her video, og velkommen til min kanal. I dag har jeg tænkt mig at filme sådan en forårsrengøringsvideo. Vi skal nemlig til at i gang med den helt store forårsrengøring nu her. Huset, det trænger virkelig til lige at få en ordentlig omgang. Og Niels han er altså gået i gang udenfor i haven sammen med Ellie, og jeg skal så til at i gang her indenfor. Og jeg har lavet en liste over ting, jeg rigtig gerne vil have gjort. Og ja, der er ret mange ting på listen, så jeg tænker ikke, jeg bliver færdig i dag. Men så må jeg jo fortsætte igen en anden dag. Det er sådan lige med, hvor man skal starte, men jeg tænker et eller andet sted bare, at jeg starter øverst på listen, og så arbejder man nedad. Så vi skal altså starte med badeværelserne. Inde på vores store badeværelse har jeg faktisk i lang tid haft et lille projekt, som jeg gerne ville have gjort, men som jeg simpelthen ikke har fået gjort endnu. Jeg skal nemlig have organiseret vores skabe, så det tænker jeg også, at vi gør i denne her video. Lige nu ser det sådan her ud. Jeg har ikke lige ryddet op efter mig selv, efter jeg gjorde mig klar her til morgen. Og ja, et dejligt beskidt spejl har vi her. Sådan er det. Men jeg så herovre i hjørnet, der står der to kasser, og det er egentlig meningen, at de skal ind og stå herovre eller ind i skabet. Det skal jeg lige finde ud af. Og så har jeg købt nogle andre kasser også, som jeg kan organisere med her indeni. Lige nu, der ser det sådan her ud. Og som I nok kan se, så er det rimelig uoverskueligt. Og tit når jeg skal bruge noget, så skal jeg stå og rode og tage ting ud for at finde det. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig, at der kom nogle flere kasser ind, som gør det lidt mere overskueligt. Og så jeg kan sortere tingene lidt bedre. Og skufferne her trænger også lige til at og blive ryddet op. Det her det er Niels' skuffe, og herover har vi tandbørster i, og ja, det er pænt ulækkert, oh, som I nok kan se. Så det skal vi altså have gjort noget ved. Og ellers så er det jo selvfølgelig bare den helt sædvanlige rengøring, der skal laves. Der skal gøres toiletter rent, der skal gøres brusekabine rent, der skal gøres håndvask rent, der skal støvsuges og vaskes gulv. Men sådan noget som støvsugning og gulvvask, det tænker jeg lige at vente med, til jeg har fået ryddet op i alle rummene og fået gjort overflade rent og sådan noget. Så det venter vi altså lige med. Men nu tænker jeg egentlig bare lige at starte med at simpelthen tømme skabene. Få det hele ud. Who am I talking to? Is somebody out there? Should I worry about who is in my head? Så er der produkter ud over hele gulvet. Det er slet ikke uoverskueligt. Nå, nu skal jeg altså i gang med at få sorteret. Og der har jeg købt de her kasser inden fra Jysk til at sortere i. De er plastik, men de har sådan lidt en flettet-agtig overflade. Jeg har brugt de samme kasser ude i vores køkken, fordi her tidligere på året, der omorganiserede jeg vores køkken. Og der købte jeg altså de her kasser og har været rigtig glad for dem, så nu har jeg også købt dem til badeværelset. Så dem skal jeg tage i gang med og sorterer i, men allerførst skal jeg så lige have tøjet skabene af med vand og sæbe. Og jeg mangler forresten også stadigvæk at få tømt skufferne, så det skal jeg også lige have gjort. I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Ej, det er simpelthen så klamt, at det er pinligt det her. Og jeg skal også lige have hentet støvsugeren, fordi i Niels' skuffe der er der fyldt med skæg fra hans trimmer af. Nu må lige se, hvor jeg kan få plads til støvsugeren henne. Jeg må nærmest ikke være her, altså. Jeg tænker, at nu hvor jeg alligevel skal i gang med at rengøre skuffer og skabe, så kan jeg lige så godt starte for oven med lige at få rengjort spejlet og håndvasken. Så det gør jeg lige. Scars are all blurry. Been underwater for too long. Nu
vi kommet til den spændende del, hvor jeg skal til at i gang med at organisere i de her kasser. Og det kunne egentlig være, at jeg lige skulle starte med at se, hvordan de her kasser de passer ind i skabet. Jeg er jo lidt udfordret heroppe på den øverste hylde, fordi vandrøret ligesom er her. Og der kan jeg jo sjovt nok ikke lige stille en kasse. Men den store kasse, den passer fint nok hernede, så det er jo meget godt. Så kan der stå en lille kasse ved siden af. Hej, Ellie! Vil du også gøre rent? Ja. Okay. Mor, hun bruger den der klud. Kan du ikke lige finde en ny klud så? Så må du tage en anden klud. Kan du komme ud? Vi roder jo en lille smule lige nu. Okay, jeg tænker næsten det nemmeste der er lige at starte med den store kasse, fordi der er jeg ret sikker på, at jeg skal have nogle af mine, hår stylings ting. Jeg kan ikke komme. Nej, det kan du ikke. Så må du lige jage lidt med mor. Nu har jeg simpelthen lige fået en lille hjælper på her. Hvad jeg laver? What I'm doing? Snakkede mine 3-årige i engelsk til mig. Nu har jeg fået det sorteret sådan nogenlunde herinde, og vores tandbørste er kommet herover. Og så har jeg mit makeup i denne her. Og parfumer og hudplejeprodukter. Og Niels har så hans parfume og andre produkter hernede. Og som altid, når man går i gang med sådan et projekt, så synes jeg, det tager meget længere tid, end man lige regner med. Nu skal jeg til at videre med rengøringen, så jeg kan blive færdig herude. Se her, hvorfor en forskel det gør. Nu er jeg ved at skrubbe herude med sådan noget baderumsrengøringsmiddel. Så fik jeg gjort rent herinde. Og ja, det brugte jeg faktisk rigtig, rigtig lang tid på. Så vil jeg gå videre ud på vores lille badeværelse, vores gæstetoilet, og gøre rent derude. Det regner jeg med, at det ikke tager særlig lang tid, fordi der er ikke så meget at gøre rent, og der er heller ikke noget, der skal sorteres derude. Og I kan selvfølgelig lige få lov at se, hvordan det ser ud til en start. Altså, der er slet ikke rodet herude. Det er faktisk ikke så lang tid siden, jeg var igennem det hele og fik sorteret. Så derfor så skal der bare lige gøres lidt rent. Blandt andet se, at vasken her, den er ret beskidt. Og spejlet er også en lille smule beskidt. Så skal du hjælpe mor med at gøre det lille badeværelse rent? Ja. Så nu vil Ellie og jeg altså gøre det lille badeværelse rent. Til næste rum, og jeg tænker, jeg tager baggangen her, som I nok kan se, trænger til en kærlig hånd. Der roder helt vildt meget herude lige nu. Faktisk så er det ikke særlig lang tid siden, at jeg gav det den helt store tur herude, og hvor jeg fik hjælp af mine forældre. Min mor, hun malede blandt andet væggen herover, og min far, han lavede det her fine lille møbel. Fordi vi har en masse rør hernede, som
var ret grim at se på, så han lavede den her for ligesom at dække det. Og så min mor lavede det her forhæng, sådan at vi ligesom kunne skjule det, der er herinde. Fordi vi har engang haft et skab her, men det gik i stykker. Så vi har i lang tid bare haft en masse ting stående hernede, som man bare kunne se hele tiden. Og det blev jeg aldrig så lidt træt af at kigge på. Så min mor har altså lavet det her forhæng, og det fungerer rigtig godt. Og så købte jeg lige nogle kasser i Jysk til at sortere tingene i hernede. Det er svært at forestille sig lige nu, men for en måned siden, så det faktisk virkelig, virkelig godt ud herude. Og det kommer det selvfølgelig til igen, når jeg lige har fået givet det en tur. Jeg vil så også sige, at grunden til, at vi roder ekstra meget herude lige nu, er fordi, at det her bord tit bliver sådan en mellemstation for ting, der skal op på loftet. Og lige nu har vi Ellis puslebord stående, fordi hun er jo begyndt at gå på toilettet, så vi har ikke brug for denne her mere til at pusle hende. Og så har jeg også taget den her uro ned, som hang over puslebordet. Og det her det er så den kurv, jeg tømte ud på badeværelset tidligere i dag. Og de her ting, de skal altså op på loftet. Ja, og som I kan høre, så er vi altså også lige i gang i vaskemaskinen og i tørretumbleren lige nu. Og det føler jeg virkelig bare, vi har konstant for tiden. Og det er altså også fordi det her med, at Ellie hun jo stoppede med at bruge ble. Men det betyder også bare, at der sker nogle uheld en gang imellem. Og særligt om natten har hun nogle uheld for tiden. Så jeg føler bare, vi vasker sengetøj og sengelindet konstant. Men ja, sådan er det. Men ja, nu vil jeg så komme i gang herude. Og jeg tænker lige at starte med at tage de ting op på loftet, der skal derop. Går du ud og leger, ikke? Who am I talking to? Is somebody out there? Should I worry about who is in my head? Yeah. I felt your heavy breath through darkness, the smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound, empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. So come. Nu har jeg fået sådan nogenlunde ryddet op herude, så nu vil jeg lige tage en støvsuger og få støvsuget gulvet. Og det tager jeg lige en klud og tør af bagefter. Så blev jeg nogenlunde færdig herude. Jeg mangler bare lige håndvasken, men jeg har lige lagt Ellis... Er der lavest? Jeg har lige lagt Ellis frugtpose i blod, fordi den var blevet beskidt, så håndvasken kan jeg ikke lige gøre rent lige nu. Men ellers så, ja, er jeg godt tilfreds. Nu vil jeg gå videre til køkkenet, og der vil jeg lige hurtigt lave en lynoprydning her, fordi Ellie har leget herude tidligere i dag. Og ellers så vil jeg bare lige skynde mig at tørre nogle overflader af. Jeg har ikke så meget tid tilbage, for jeg skal egentlig ned og gøre mig klar. Vi skal hjem til mine forældre og spise i dag. Så jeg vil egentlig bare lige skynde mig og rydde op og lige tørre lidt overflader af. Jeg behøver ikke at gå i gang med en helt stor omgang herude, fordi det er faktisk ikke særlig lang tid siden, at jeg havde alt ude af alle skabene og fik gjort dem rent og sorteret dem igen. Må du have en tissemand? Nej, jeg har ikke. Har jeg en tissemand i min tissekone? Oh no! Fading in, fading out. My scars are all blurring. Been underwater too long, but there's no need to be worried. I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. So come. Også at blive færdig med køkkenet. Eller det vil sige, at jeg mangler stadigvæk at vaske gulvet, men det gør jeg lige
en anden dag. Jeg når nemlig ikke mere i dag, fordi vi skal til at hjem til mine forældre. Men jeg fortsætter selvfølgelig min store forårsrengøring en anden dag. Og for at denne her video ikke skal blive alt for lang, så deler jeg det op i flere videoer. Så det her, det er altså den første del af den store forårsrengøring med mig. Så håber jeg selvfølgelig bare, at I har lyst til at se med i de andre. I hvert fald, tusind tak, fordi du har set med i denne her video. Husk at give den et like, og ja, så håber jeg som altid bare, at du har det rigtig godt, indtil vi ses igen i min næste video.